Mamma, hvad er der i din bolognese? Kun 100% naturlige ingredienser og hele 10 fine solmodne tomater. Mammas helt naturlige bolognese. Hvilken dag er din dolmiodag? Afgift på alt muligt. Uanset hvad du køber dig, så er der afgift. Afgift er mange gange næsten værre end prisen. Når folk skal sidde i gyngen, så skal de sgu nok få pengehævn fra os. Sådan er det. Du er ved at tage det. Men hvad skal vi gøre? Slut med opkaldsafgifter. Slut med dyre abonnementer. Se, hvor meget du kan spare på Telenor.dk. Fritz siger, at den nye Seat Leon Cupra er proppet med udstyr og teknik. Fortæl mig bare én ting, der kan måle sig med designet fra Barcelona. To-zone klimaanlæg, aluminiumsfælge, fartpilot, bluetooth, togforlygter, multifunktionsdræk. Hvor vildt! Kom, lad os lave bølgen. Wow! Ja, Seat Leon Cupra er proppet med udstyr, og nu til nye lave priser. Hvad, dreng, skal vi prøve igen? Seat. Morgendagens løftende effekt findes allerede. Hvis I skaber biologisk virkning og løftende effekt. Liftaktiv CXP. Kontinuerligt frigjort C-vitamin stimulerer dannelsen af nye fibre. Rynkerne glattes ud. Huden strammes op. Synlig forandring efter 28 dage. Liftaktiv CXP. Opstrammende antirynkepleje. Hvis I health is beautiful. Jeg stod op om natten for at tage møblerne fra. Du er også bekymret over farten på landevejen? Så skriv med på Danmarks længste landevejsblues på sikkertrafik.dk. Træt af varmen? Så vælg den rigtige Velux solafskærmning. Lige nu får du 20% rabat på alle Velux markiser. Læs mere om rabatten, find forhandler eller køb direkte på velux.dk. NuCredit har bedt mig at lave en øvelse med dig. Du skal under hypnose lære, at NuCredit er en banker. Du ser mig i øjne, du slapper af. Du er lille bitte barn igen og fuldstændig modtagelig for new intrigue. En blå butterfly åbner sine vinger. Den gør dig glad. Hver gang du fremover ser farven blå, vil du blive glad og tænke på NuCredit. NuCredit er en banke. Blå! Her er Enoch. Energi Unok. Jeg er rigtig god energiingeniør. Når det suser ind i vinduerne, bliver det hurtigt koldt i stuen. Og så bliver den dejlige dame sur. Derfor holder en klog mand på varmen. Og får skiftet de gamle vinduer ud med nye, flotte energivinduer. Det er nemlig klog. Trænger dine vinduer også til at blive skiftet? Se hvor nemt du kommer i gang på godenergi.dk. Flygger beskytter dit træværk i overvis, så du kan bevare det, du holder af. Og nu kan du få vores bedste træbeskyttelse, der holder op til 15 år. Overraskende billigt. 5 liter 98 Aqua for kun 599. Også på flygger.dk. Bevar det, du holder af. Chevrolet Spark er Danmarks mest solgte bil. Spark sikrer dig god benzinøkonomi, ESP, 6 airbags og 5 døre. Alt sammen for kun 85.900. Prøv den populære Spark 1.2 LT med masser af udstyr til under 118.000. Du sparer 20.000. Kom til familiedag den 5. maj fra 11 til 16.